Good morning. Yeah, good morning. Let's hear another say. Ding, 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 ding. Hvor hørte du det hen? Hvad? Hvor hen? Udenfor. Du kan godt ikke blive her. Har du ikke hørt dem? Jo, jo. Hvad var det? Hvad var det? Nu. Hvad er det, I laver her, Karoline? Putter. Chokolademysli. Mm. Gør du om tre gange? Jeg så om fire. Jeg så om fem. Tæller bare op. Nej, ej, ja. Det er sjældent, man sidder med sådan en udsigt. Med sådan en vejr her, hva'? Det er simpelthen for galt. I har sommerferie, og I er på fjellet, og så sidder I og laver sådan noget skolearbejde. Det er simpelthen helt galt. Mor, kat, kat, mat, sat. Hat. Jamen, hvad rimer på hat? Smat. Flat. Hvad? Flat. Og far sagde ikke, stod sådan. Så bliver udsigten en anden op. Så er vi i Morkedal og skal ned til Tre Ungen. Og det må være cirka 9 år siden, vi kørte tur med oldemor Anne her. En vinter nede fra Torvdal. Så er der kørepause. Ved du, hvad for en ild, der brænder der, Laura? Det er den olympiske ild. Det har været OL tre gange her. Hvornår startede den med at brænde? Det kan vi sikkert få at vide op på museet. Lige deroppe. Ja. Hej med dig, kanin. Hej. Er du en norsk kanin? Nej, jeg er en dansk kanin. Er du en dansk kanin? Kan du ikke se, jeg er rød og hvid? Nå jo, du er en turistkanin. Okay. Er det dejligt at være i Norge? Måske. Ja, skal du spørge hende om dig hele tiden? kan du vinke? Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Jo, ja, det var fint. Åh, det er kaninen igen. Tak. Hej med dig. Hvor er du henne? Norge. Ja, ved du, hvad byen hedder? Den hedder Morkedal. Er det rigtigt? Ja. Er det sjovt at være i Norge? Er det sjovt at sove, op på fjellet? Det var meget sjovt. Nå, er det nu, vi skal have kaffe og lefse? Der er jeg selv, der hygger mig. Ja, nu er der stakkels kanin spist så meget, når jeg lige i søvn. Så er der badning i nisser.
græs og flere grønne træer. Ja. Ja. Skal I? Jeg har måske nogle mønter, hvis det er. Okay, det går. Ja, okay. Ja, tak. Og cola. Og cola er inde. Der var ikke sprøjt. Ikke sprøjt. Der er på det her. Prøv at gøre det her. Gummis. Ikke grøn. Gummis. Har vi startet nyt liv nok her? Vi er simpelthen i tre unge. Ja. Nu er vi i tre unge. Hvorfor er det tre unge? Jeg ved det ikke. Det er skruet med Erik, Nora og Liam, hvis de bor. Ja. Og de her unge. Nu er den svæk derovre. Den ligner en far. Mm. Og den skruer man hen til. Brugere. Så går du op igen. Det er floden. Den ene er i båden. Surfbåden. Jamen var det ikke søen, der var dejlig? Jo. Og det er så koldt, så jeg får ondt i anklerne. Så du får ondt i anklerne? Ja, jeg står her. Det gør jeg også. Ja, du står på stenen. Jamen, der er den ikke ligesom i vand. Ja. Jeg finder lige, den er god til at træffe på stenen. Du kan bare følge stenen, du kan ikke fare vild, jo. Jeg står lige her i vandet med Karoline. Hov, der var en fisk, der hoppede. Hvad? Nej, det nåede jeg ikke. Det kan være, at Anders har en fiskestang, så vi kan sidde nede og fiske i morgen. Åh, Anders hende.